Jeg er egentlig lige kommet ind for træning, man er nok, hvor jeg har lavet en nejøvelse. Og der vil jeg egentlig godt lige fortælle jer lidt om, fordi jeg kom i tanke om nogle ting fra min egen barndom, og det vil jeg gerne fortælle jer lidt om. Men når den her den nu hedder i overskriften, positiv nej, vs. negativ nej, så kunne den lige så godt have heddet hård nej, vs. blød nej. Og jeg vil gerne fortælle lidt en historie fra min barndom, fordi det her det handler lidt om, at hvorfor gør jeg det, jeg gør? Og hvorfor er hele min filosofi, som den er? Den har jeg selvfølgelig fået. Min adfærd har jeg jo fået hjemme fra min mor og far. Den er jeg glad for, fordi det har egentlig bragt mig derhen, hvor jeg er i dag. Og jeg kan jo se, at den har også bragt mine børn derhen, hvor de er i dag. Kvæg er det her, at de har taget den samme adfærd med sig, som vi har forsøgt at prøve at putte ind i vores børn. Hver uge om torsdagen, så skulle jeg egentlig rydde op på mit værelse. Og jeg er en dreng, så det synes jeg ikke var rigtig, rigtig fedt. Og jeg havde tre søstre også, og de gjorde det, fordi det ligger meget mere til dem at gøre det. De gjorde det. Jeg gjorde det også. Nogle gange. Og det betyder alt andet lige, at jeg fik en 50'er, når jeg havde ryddet op på mit værelse, så min mor kunne gøre rent, støvsuge og vaske gulv. Og det var rigtig godt. Så det var den her gulerodspædagogik, at min mor og far brugte. Det var, at hvis du gør det der, så får du en 50'er. Det skal lige siges, at jeg skulle faktisk også gå ud med skraldespanden og gå lidt ned til købmanden og sådan nogle ting, ikke? Og være delagtig i det. Jeg skulle også lave mad en gang om ugen. Men det her med værelse og rydde op, det var den, jeg synes, der var hård. Det var den, jeg ikke synes, der var rigtig fed. Jeg ville faktisk hellere vaske op, og det synes jeg var sjovere. Men sådan er vi jo så forskellige. Det, der ligger i det, det er, at det, jeg gerne vil fortælle lidt om, det er, at hvad er det for en følelse, man sidder tilbage med, om man bruger den ene form for træning, eller man bruger den anden form for træning. Opdragelse, kald det, hvad du vil. Min mor og far vælger det her gulerods og siger, hvis du gør det der, så får du det. Til gengæld, hvis jeg ikke gjorde det. Og det gjorde jeg jo nogle gange ikke om torsdagen. Så fik jeg ikke ryddet op på værelset. Hvad så? Ja, så fik jeg ikke nogen 50'er. Fik de andre en 50'er? Ja, de havde ryddet op på deres værelse. Så det fik de. Jeg fik det bare ikke. Er det fedt at sidde og se på? Nej, det er det ikke. Kunne de andre gå ned og købe slik og popcorn og sodavand? Ja, det kunne de godt. Kunne jeg? Nej, jeg havde ikke lavet min opgave, så jeg fik ikke noget. Så de ignorerede mig egentlig. Ikke at de ikke talte til mig, men jeg fik jo ikke 50'erne. Så kan man så tage ned og sige, det var mine forældre. Hvis vi nu prøver at tage det af Henrik forældre 1, så lad os tage Henrik forældre 2, hvis det nu var, at de havde gjort sådan her i stedet for, og sagt, jamen prøv at høre, Henrik. Du skal rydde op på dit værelse hver torsdag. Så, hvor fanden skal det? Jo, det er helt simpelt. Hvis du ikke rydder op på din værelse hver torsdag, så får du en røvfuld. Okay, putter vi lige op i skyen, ikke? Tænker vi lidt over den. Gider jeg have en røvfuld på torsdag, når jeg ikke har ryddet op på min værelse? Tror jeg ikke. Så det, der kommer ud af det, er forældre 1, som var dem, der var mine forældre, og forældre 2, som siger, jamen, hvis du ikke gør det, så får du en røvfuld. De kan jo med rette begge forældre par sætte sig ned og sige, du skal bare gøre sådan eller sådan. Giv dem en røvfuld, hvis de ikke gør det, eller giv dem en gulerod, hvis de gør det. Det virker jo begge dele, fordi selvfølgelig vil jeg gøre det. Så man kan sætte sig ned og sige, resultatet bliver det samme. Jeg vil gøre det. Det, der er forskellen på den der og den der i min verden, det er individet, mig i det her tilfælde, Nanok derude, da vi gik og arbejdede, og alle de andre hunde, jeg arbejder med, det er, hvad er det for en følelse, vi sidder tilbage med? Jeg synes, det var en fed følelse. Jeg synes ikke, det var fedt, at jeg skulle arbejde for at få noget. Men sådan var min kone hjemme hos os, og det er jo egentlig meget godt at have lært af det. Og hvis nu de andre her havde sagt det, hvis det nu var sådan, jeg var blevet opdraget, så var jeg blevet skide bange jo, og nervøs og alt muligt andet. Og så den her følelse, jeg sidder med, det er, at godt, jeg ikke fik det. Så jeg er super glad. Tak, mor og far. Jeg er rigtig glad for den opdragelse, I har givet mig. Jeg har jo taget den med ind i mit voksenliv og prøvet at give den videre til både hunde og andre hundeejere, om hvordan vi skal gøre det her. Så det er lidt forskellen på det hårde og negative, eller det bløde og det positive. Og jeg vil sige, det er jo ikke fordi, jeg kun går ind for det bløde og positive og alt det her. Det er ikke sådan, det er. Det er bare i det her tilfælde, hvor vi sætter os ned og siger, at et nej kan rent faktisk blive en fed ting, fordi du får en belønning for det. Det her med godbiderne til hunden, som hvis I ser en anden video. Ikke? Det var bare lidt for at fortælle jer lidt om, at hvorfor gør jeg det, jeg gør? Og tænk lidt over, om når du sidder og siger nej til din hund, du skifter sindstilstand, det vil sige, du bliver ligesom de negative forældre. I stedet for mine forældre siger, hvis du rydder op,
så får du det her. Ja, jamen jeg gider ikke ud op. Nej, nej, færdig, så får du ikke noget. Det var med samme toneleje, det var med samme attitude, det var samme sindstilstand, de var i. Lur mig, det er de andre forældre ikke. Det bliver skidesure, den slåskamp og alt muligt andet, og så skal de til at rydde bukserne af mig og give mig en røvfuld, en endefuld over skødet og hvad ved jeg. Fuldstændig åndssvagt. Og så begynder vi at slås. Altså det er jo sådan en negativ slåskamp, hvor man egentlig, jeg har sgu et positivt og et hyggeligt billede af min mor og far, da jeg var barn. Jeg tror, der er rigtig, rigtig mange, der ikke har det. Af dem, som egentlig har slåskampen. Og det her, det var bare ét tilfælde. Der kan være så mange andre tilfælde i det derude. Så læringen i det her for mig, det var bare, at jeg vil godt lige give jer en lille note om, hvorfor er det, jeg gør det, jeg gør med det her nej, derude med hundene. Så nu vil jeg drikke min kaffe færdig. Og så skal jeg ud til en lille schæferhund, som har det lidt skidt. Den har det noget med mennesker og noget med hunde. Og ham skal jeg ud og smage lidt på, få et godt forhold til. Og så arbejde op med de her metoder, sådan som jeg gør. Så god dag til jer.